rammer for talentudvikling og sikre en god balance mellem uddannelse og idræt. Og ESA Award den uddeles til en udøver eller en organisation eller hold, som har gjort sig bemærkelsesværdigt med nogle fantastiske resultater gennem målrettet træning, og så må man også godt være lidt talent. Til at overrække prisen kommer her direktør for ProShop Europe, Jens Ulrik Carstensen, og tidligere OL-deltager i hækkeløb, Sarah Slot. Og det nominerede er... Anders Antonsen har taget badminton-ligaen i Storm. Her er det blevet til hele 8 sejre uden. 2014 har været en sand komedie for den bare 17-årige Anders Antonsen, og han har vundet 17 EM og Danish Junior Cup. Sandra Overballe Petersen og Eugene Mew har fået deres internationale gennembrud i 2014. I en alder af blot 15 år har de opnået bemærkelsesværdige internationale resultater. Her er dansepar, der har potentiale til at nå højeste niveau. U18-holdet Skovbakken Fodbold. De vandt den landsdækkende U18-turnering i DBU-regi suveræn stil. Det lykkedes dem at gå ubesejret gennem hele turneringen. Kernen af spillere på holdet er tilknyttet ESA. Med ESA Award følger en check på 10.000 kroner doneret af ProShop Europe. Stort tillykke til jer, Mathias og Sandra. Altså, hvordan har I det lige nu? Fantastisk. Ja, hvordan er der ikke sådan en pris? Ja, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige. Det må være en stor oplevelse for jer. Altså, Aarhus og Danmark, de har jo simpelthen gjort sig rigtig godt og stærkt på den internationale dansescene. Hvordan tror jeg, det kan være? Hård træning. Ja. Hård træning. Hvor langt tror jeg selv, I kan nå? Med hårdt arbejde og den rigtige støtte, så tror jeg, vi når så langt, som vi ønsker. Ved du hvad? Vi vil i hvert fald ønske jer alt held og lykke. Verden ændrer sig konstant, og det gør sportsverdenen i allerhøjeste grad også. Vi så jo her for